Her i Mindeparken er der mange, mange forskellige lækre biler, og vi har set mange fine biler ud på banen også. Men det er ikke fine biler det hele, der er nogen. De er simpelthen bare kendte, og det kan være for stort og småt. Den her flotte, ja, jeg siger flotte bil, den... Dag, hold da kæft. Der står du og snakker om en bil. Ja, jeg synes, det er et usædvanligt flot vogn, vi har her. Det er flot, du. Den er helt fantastisk. Kør dejligt. Har du købt den, som den er? Eller? Nej, altså, jeg har jo købt den, og så har jeg jo shined den lidt, ikke også? Og lige lavet lidt patina og sådan. Den skal jo ligne. Det ligner jo en top renoveret vogn, den her. Den er skide lækker, ikke? Altså, der er bare lidt maling og sådan, men skide hvad med det, den kører. Hvad er dit prioritet, når du vælger bil? Altså noget med rummelighed eller noget med evner som flugtvogn? Ja, altså styrtøj og bremser og det hele. Det er bare skide godt, ikke? Og den kører derudad, og den har, jeg har lige fyldt på for en 5'er, så den kører bare. Jeg har jo bemærket, at I var med i en opvisningsklasse, Gentleman Show Class. Ja, ja, det er rigtigt. Ja, vi var lige ude og trille en runde. Og det er også det, jeg forbinder, når jeg ser sådan en mand som dem, Gentleman. Og det er det første, jeg tænker, en ægte gentleman. Skide godt. Men jeg fornemmer ligesom, at der er også uler i mosen en gang imellem. Ja, altså nogle gange så løber det lidt tør, ikke? Men så må vi lige fylde på igen, og så kører den igen. Altså jeg måtte jo lige trækkes lidt i går, ikke? Men sådan er det. Jamen det glæder mig, at de... Dag! Vil de være venlige at følge med? Hva? Hvad fanden? Hvorfor det? Følg med. Det beklager jeg. Ja, altså nogle gange... Ja, nogle gange så kan man ikke skille virkelighed fra fiktion, og det er også noget af det, der sker til Classic Race Aarhus. Men det der, beklager.